Så hvad får jeg en postkasse indenfra? Den er infrarød. Infrarød, hold kæft. Nej, hvem er den fattigste konge i verden? Den er konkurs. Konkurs, hold kæft. Hello, little panda. Just sitting there eating your bag. Nej, så skulle I have mødt min kammerat Sten her den anden dag, som jeg var sammen med. Han passer på, han er lidt en hård type. Hård type. Fordi han hedder Sten. Nej, så sagde han så til mig, hvad er Daniel? Giver du så nogensinde din kæreste i det andet hul? Så sagde jeg, ej for fanden, hun kunne jo blive gravid. Ja. Nej, så var der den om de to døvstumme, som sad og snakkede sammen. Så sagde den ene en joke, der var så sjov, at den anden brækkede fingrene. Okay. Så hvad får man, hvis man ikke kommer med op til sædklinikken, når man er sæddonor? En rykker. Forstår I? En rykker. Nej. Hvad står der så ved udgangen af sådan en sædklinik? Der står tak fordi I kom. Forstår I? Kom. En sædklinik. Nej. Okay. Ja. Ja, men tak for i aften. I har været et dejligt publikum. Ja. Jamen, det var vel det.